Jamen, det er ikke fordi, det gør ondt. Jeg er ikke bange for smerte. Men jeg får ikke penge for det. Hvorfor kunne jeg så give noget blod til nogen, hvor jeg ikke får nogen penge for det? Så er man da for dum. Altså, du er en typisk kvinde, der ikke kommer nogen argumenter overhovedet. Du brokker dig bare og beklager hele tiden. Ingen modargumenter, det er bare brok og beklagelse. Jeg har en forretning, der kører her. Jeg har mange klienter hver dag. Ikke? Så bliver jeg til helt ind til København for at give blod. Så mister jeg en masse penge og klienter og alt muligt andet. Ikke? Det har jeg ikke tid til. Måske om søndagen. Altså, hvorfor kan det være mig, der giver blod? Det kan lige være de unge og de gamle, ikke? Eller de arbejdsløse. De kan give blod. De kan skide andet at lave. Men give blod. Det må være kravet for at få understøttelse. Sådan. Det kan godt være, at de siger, at der ikke er nok blod. Ja, det er der jo. Der er masser af blod. Masser af mennesker, ikke? Det er noget opgraderet lort. Det er pisse det hele. Fint ulykke.